Jeg hedder Ole og arbejder hos AVS Danmark og som salg og teknik. Og vi har her en cylinder og nogle dele, som vi skal prøve at hjælpe en kunde med. Og jeg hedder Jens. Jeg arbejder ude på lageret, og det er mig, der står for mange af delene, når de skal findes frem, og når vi skal prøve at samle til kunderne. Det vi har på bordet lige her, det er et billede, vi har fået af kunden, som der gerne vil have, at vi skal prøve at lave den cylinderform, som han har lavet her. Det går Ole og jeg så også lyder lidt om ude på lageret, og vi har så fundet alle de her dele frem. Og alle de dele, vi har fundet frem her, dem skal vi så have sat sammen for kunden, sådan så når kunden får varerne ud, at så kan han lige præcis bare sætte den til luft, og så skulle den gerne køre med det samme. Så det er det, vi skal til at lave nu. Her har vi den færdige cylinder, som vi har snydt lidt med, ligesom i madprogrammerne. Og cylinderen skal bruges til at åbne spjæld for en kunde, og vi har lavet en tilsvarende løsning, som den han havde i forvejen. Og når vi går her og samler alting her i huset, så er det sådan, så der kommer ikke noget ud herfra, før vi selv har testet det, så vi er sikre på, at det er i orden, og det virker, og kunden bare kan sætte det til. Som sagt, vi siger altid ja til en udfordring.